står jeg midt i Nose Hill Park. Det er en 11 kvadratkilometer stor park inde midt i Calgary. Den fjerde største bypark i Canada. Parken er blevet til, fordi man valgte at beskytte det her kæmpe stykke land mod europæernes indtog. Det var altså sådan her prærien så ud, før europæerne kom og indtog det. Her levede de dyr, der kunne overkomme det barske vejr. Udover dyrene levede der flere oprindelige folk. Det er det, vi bedst kender som indianerne. De vandrede rundt og slog sig ned der, hvor der var vand og dyr, indtil de rejste videre og slog sig ned et nyt sted. De levede af at jage de dyr, de kunne finde, som primært var bisoner, og ellers levede de af agern, nødder og bær. Naturen var deres spisested, levested og fjende på én gang. Uden specielle redskaber og moderne teknologi kunne de forstå og leve i symbiose med naturen. Men europæerne begyndte at flytte ind, og i 1850'erne begyndte man at lave afgrænsede områder, hvor de oprindelige folk måtte leve. Det kalder man reservater. Senere begyndte man at lave nogle mere formelle forhandlinger, som man kalder treaties. Men de her treaties de blev lavet til fordel for europæerne, og mange af de oprindelige folk blev snydt. Nu var der pludselig heller ikke flere bisoner tilbage, for de var blevet udryddet ved jagt af europæerne. Det kan godt virke som virkelig lang tid siden. Men virkeligheden er, at samfundet i dag stadig oplever enormt mange konsekvenser af det.